Hej, mit navn det er Bettina Skinnestad, og jeg er konceptudvikler og branddesigner. Og i dag der vil jeg fortælle dig lidt om, hvordan du arbejder med at lægge en brandingstrategi, og hvorfor det er vigtigt at arbejde med branding, hvis du har en virksomhed. Hvorfor skal du have en brandingstrategi? En brandingstrategi, den sikrer dig, at du får mere ud af din markedsføring. Du tiltrækker de rigtige kunder, medarbejdere og samarbejdspartnere. Og så kommer din virksomhed til at fremstå professionel og tidssvarende. Simpelthen fordi, at du har et sammenhængende udtryk. Og fordi, at det udtryk, du har, det stemmer overens med den virksomhed, du driver. Når du skal lægge en brandingstrategi, så er der sådan set 3 steps, eller når du skal bygge et brand, så er der 3 steps i det. Det første step, det er, at du skal have et styr på dit koncept, hvad det er for en virksomhed, du driver. Konceptet for din virksomhed, det er virksomhedens formål, altså hvorfor eksisterer den? Hvorfor har du sat virksomheden i verden? Hvilke værdier bygger du din virksomhed på? Så handler det også om, hvem er dine kunder? Det skal du have styr på. Hvad er dine produkter? Hvad sælger du? Har du fysiske produkter, så er det rimelig nemt at definere, hvad produkterne er. Er det ydelser eller service, så skal du også kunne definere dine produkter. Men udover at kunne sige, hvad det er, du sælger, så skal du også kunne fortælle, hvilken værdi dine produkter skaber for dine kunder. Og så skal du selvfølgelig have defineret, hvilke kanaler du udkommer med din virksomhed på. Hvor kan man møde din virksomhed? Og med kanaler, det kan fx være hjemmeside, det kan også være fysiske salgssteder, det kan være sociale medier, det kan være bøger, det kan være magasiner. Altså hvor møder din virksomhed kunderne? Konceptet handler også om den stil og tone, du har, altså det visuelle udtryk og den måde, du skriver og taler på. Og så noget, der er ret vigtigt også i forhold til den måde, du laver din brandingstrategi på, det er, hvor vil du hen med din virksomhed? Hvad er visionen for din virksomhed? Der er stor forskel på, om du bare i godsøjne vil bygge den virksomhed, som du har nu, altså fortsætte med at drive den. Den skal være en sund virksomhed, og den skal egentlig ikke blive større eller mindre. Men går du nu med ambitioner om at skalere op, at det skal blive til en større virksomhed, så er det ret vigtigt, at du har styr på det, inden du begynder at lægge en brandingstrategi. For hvis det er sådan, at du laver en brandingstrategi, som egentlig taler ud fra, at du er en lille virksomhed, men du gerne vil skalere dig større, så er det lidt ærgerligt, hvis det er, at din branding den ikke følger med. Når du har styr på, hvad din virksomhed er for en størrelse, og hvor du gerne vil, at den skal hen i fremtiden, så skal du i gang med at udtrykke virksomhedens identitet. Og ligesom vi mennesker, vi har en personlighed, og vi har en stil, så er det altså også det, som din virksomhed skal have. Sådan at din virksomhed bliver genkendt af kunderne, af din målgruppe, når du markedsfører. Og din virksomheds identitet, den består sådan set af 2 dele. Den ene, det er den visuelle identitet, og den vil jeg gennemgå lige om lidt, hvad det handler om. Og det andet, det er budskaberne, altså den kernefortælling, du har om din virksomhed, de budskaber, du sender ud til dine kunder. En visuel identitet, det er, som de fleste ved, så består den selvfølgelig af et logo for din virksomhed. Men det er ikke kun logoet, det er også nogle andre elementer. For eksempel så er det vigtigt, at du vælger de samme skrifttyper. Så uanset om du møder kunderne på hjemmesiden, om du laver en flyer, om du laver et præsentationsoplæg, så skal du bruge de samme skrifttyper igen og igen. Og så skal du have defineret en farvepalet, så du også bruger de samme farver igen og igen. Og så er det altid en god idé at have nogle grafiske elementer til at understøtte det her visuelle udtryk. Hvis du kigger på mit slide her, så den måde, den visuelle identitet står på, det er faktisk en font, som jeg selv har tegnet. Men også det lille ikon, du ser ud fra grafiske elementer, det er det, man egentlig kalder for et grafisk element. Altså det er nogle grafiske elementer, som kun tilhører din virksomhed. Det vil sige, det skal ikke være nogen som skabeloner, som du finder. Det skal simpelthen være nogen, som er unikt lavet til din virksomhed. Og så handler det også om, hvordan dine billeder og videoer de er. Hvad er det for en stil, du har i dine billeder og videoer? Og det er ikke fordi, der er noget rigtigt eller forkert. Man kan sagtens have et råt, uredigeret, autentisk udtryk. Men det er bare vigtigt, at det ligesom hænger sammen. Og det er egentlig det, der er hele ideen med sådan en visuel identitet. Det er, at du har det samme udtryk igen og igen på alle platforme.
Og så til sidst nederst, der har jeg skrevet komposition, og med det der mener jeg den måde, som du sammensætter alle elementerne på. For eksempel så kan det være en rigtig god idé at sådan have nogle principper om, hvor du placerer dit logo henne, eller om du har runde hjørner på firkanter, eller hvordan tingene de ligesom skal sættes sammen. Og så brug de samme opstillinger så vidt muligt igen og igen. Har du for eksempel salgsark, så brug den samme opstilling på de salgsark, så det hænger sammen. Og når du skal definere din virksomheds budskaber, så skal du tænke på din målgruppe. Hvordan vil de forstå dine budskaber? Det skal selvfølgelig komme fra, hvad det er for en virksomhed, du har. Men det skal være sådan, at det er forståeligt for målgruppen. Og jeg plejer at sige, at der er sådan 3 forskellige slags budskaber. Den ene, det er den, hvor kunden eller din målgruppe står med hjertet i hånden. Det er de budskaber, der handler om, at connecte til kundens værdisæt. Det handler ikke om dine produkter, eller det handler ikke om nogle skarpe tilbud, eller det handler simpelthen om de værdier, som din virksomhed bygger på. Og så lyspæren over illustrationens hoved her, det skal illustrere det der med, at du skal inspirere din målgruppe. Du skal tale ind til det, som de har brug for. Det, som de synes, der er interessant. Du skal tale til dem på en måde, så du får deres opmærksomhed. Det sidste, det handler om, at du skal tale til målgruppens fornuft. Du skal have nogle argumenter, som gør, at det giver mening for målgruppen at handle hos dig. Når du har styr på dit koncept, og du har styr på, hvilken identitet din virksomhed har, så skal du i gang med at opbygge brandet. Og med det der mener jeg, at du skal ligesom have de samme budskaber og det samme visuelle udtryk, det skal have du foldet ud på alle dine kanaler. Og det kan være på din hjemmeside, sociale medier, det kan være fysiske lokationer. Også selvom at du ikke nødvendigvis har en butik, men har du et mødelokale eller et sted, hvor du møder kunderne, så tænk også over, her er der nogle ting, som jeg kan gøre, som ligesom understøtter hele det her visuelle udtryk. Og så selvfølgelig tøj, skiltning, biler med videre. Og så din salgs- og markedsføringsmaterialer. Det vil sige både det, du laver til online markedsføring, men også hvis du har et visitkort, eller du har en salgsmappe, eller du har nogle arbejdsark, som du deler ud til dine kunder. Så sørg for, at det har det samme visuelle udtryk og de samme budskaber. Og så selvfølgelig også til messer. Især på messer er det vigtigt at skille sig ud fra konkurrenterne, og der er altid det bimler og bamler, der står du virkelig side om side med dine konkurrenter. Så tænk over det her med også at have din visuelle udtryk og dine tydelige budskaber med på messerne. Det var en hurtig gennemgang af, hvad en brandingstrategi den indeholder. Og jeg håber, du er blevet inspireret til at arbejde med branding, og også har fået et bedre indblik i, hvad det egentlig betyder at arbejde med branding. Og har du brug for, at vi tager en snak om det, er du selvfølgelig velkommen til at række ud. Tak.